Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Factory 4. Jeg har haft travlt siden sidst. Jeg ved ikke, om I kan huske. Jeg kunne ikke finde ud af, hvordan vi laver græs. Der er nogen, der foreslår at bone meal almindelig jord. Det kan du ikke gøre. Men det, man kan gøre, det er, hvis du tager, hvis du har mudder, og det kan du gøre ved, at du har en cauldron med vand, og så smider du mudder i, og så smider du leaves i på den her måde, så kan jeg se ned på min hotbar, der får jeg simpelthen... Se, nu har jeg 8 grass blocks, og så har jeg udvidet det her område, og putte 2 grass blocks i, og det har så spredt sig. Så nu har vi et græsområde. Det er rigtig fedt, og nu ved vi, hvordan vi kan få mere græs. Så herover har jeg sat op, sådan så vi kan... Jeg har sat nogle af de her cobblestone cauldrons op, som jeg har fyldt med lava, bare ved at smide... hvad hedder det? Bare ved at smide cobblestone i. Og nu kan jeg så gøre sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se ned på min hotbar, hvad der er, jeg får. Men det er noget, vi får brug for på et tidspunkt. Vi får simpelthen obsidian. Og så kan jeg bare fylde dem op igen sådan her. Det er meget hurtigt og nemt at gøre. Så det er jo meget fedt, at vi kan få en masse obsidian på den her måde. Så kan det være, at vi snart kan komme til at besøge en nether. Så jeg skal lige lægge nogle af de her ting fra mig igen. Græs, det der. Og så har jeg udvidet, så vi kan arbejde den der vej og den der vej. Og her er jeg begyndt på en ny platform. Den går vi op og kigger på lige om lidt. Men først, så har jeg fået bygget mig et smeltery endelig. Og har noget jern derinde, og hvis jeg smider cobblestone ind, så bliver det lavet om til seared stone. Og det kan jeg så tage ud, hælde ud på den her måde, og så får vi de her seared stone. Og dem kan jeg så lave om først til noget, der hedder stone paver. De ser sådan her ud. De er meget fede. De har sådan en kant rundt om, det kan jeg egentlig meget godt lide. Men hvis vi så tager dem, og putter dem herind igen, så får vi de her bricks her, som vi bruger til at bygge smeltery. Vi kan også bruge pavers alle de andre her, men nu har jeg bare holdt mig til de her bricks, og nu er det 2 blokke høje, det vil sige, at der kan være 18 ting derinde. Og det koster 4 at få lavet en af de her sten, så lad os lige putte 2 mere ind i, bare så der er til 2 mere sten. Sådan, undskyld. Så har jeg fældet og høstet en masse af de her jerntræer her. Se om jeg har noget af det her, ja. Det her, og så kan vi gå herned, og så kan vi sige iron, det er den sidste hernede, iron amber, og der skal vi have coal, sand, gravel og clay, hvordan er der nu at lave det her om til det her, okay, så vi skal have iron acorn, så tror jeg faktisk ikke, jeg har flere af. Og jeg har lavet det hele om til jern. Og alt det jern, jeg har lavet om, det har jeg fået her. Så I kan prøve at se, nu har vi en hel masse jern. Sådan. Og så tænker jeg nemlig, at vi kunne prøve at lave nogle hoppers. Disse her. Boop. Lad os prøve at lave 4 her fra starten af. Sådan. Og så kan vi lave... hvordan er det nu? Vi skulle have clay, det er rigtigt, vi skal bruge clay. Der har jeg 3 her, det er ikke nok. Der var en obsidian mere, den kan vi lige samle det der op. Sådan. Jeg synes, jeg havde en masse clay på et tidspunkt. Det kan være, jeg har brugt det hele. Okay, har vi noget clay herinde på løn? Vi kan gøre sådan her. Og så skrive clay, og så lyser det op her. Så det er sådan set meget smart. Så vi går herind, og så siger vi, at vi skal lave clay. Sådan, 12, så kan vi dobbeltklikke hernede igen, så holder det op med at lyse. Så tager vi lige det der væk, og så skal vi lave det her om til de her claybolte, eller hvad man skal kalde dem. Sådan. Og så kan vi lave bonsai, disse. Så skal vi først smelte dem. Og jeg har sat de her almindelige furnaces op igen, fordi de andre, de er simpelthen for irriterende. Du kan kun have 32 ting i dem ad gangen. Og det var for træls. Så nu laver vi en masse af de der clay bricks. Så kan vi lave bonsai, og så kan vi lave de her hopping bonsai bagefter. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at se, hvad man laver den? Der vil ikke vise mig, hvordan jeg laver den. Jeg ved det godt, jeg skal bare have en hopper nedenunder. Men det er stadigvæk underligt, at den ikke vil vise mig det. Okay. Jeg var sikker på, at jeg havde en clay her et eller andet sted. Der. Så lad os prøve at se, om vi kan lave sådan en. Og så den her nedenunder. Ja, se sådan. Hopping bonsai. Fedt. Vi kan lave en hopper, der vender omvendt.
Så den hiver ting op fra og putter nedenunder. Eller nej, tager ned fra og putter. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Okay, nu har vi en hopping bonsai. Så kan vi tage en af vores... vi kan prøve at tage sådan en dirt sapling her, fordi det skal vi nok bruge meget af. Og så heroppe har jeg lavet en platform. De der to skal lige væk. Det var en midlertid scaffolding, jeg lige skulle op og kigge. Altså ude ved platformen her, så har jeg lavet den her op, hvor jeg har en hel masse af de her kister her. Og så er det planen, at jeg vil sætte sådan en her ovenpå. Og så skal vi lige have noget dirt, som jeg selvfølgelig glemte. Fordi jeg er godt forberedt. Og en sapling, den har vi. Så kan vi putte den der i, og så putte den her i. Hvad sker der nu? Okay, der er der i nu. Sådan. Og så vil den her dirt sapling her, den vil vokse op, og så putte det ned i kisten nedenunder. Nu har vi jo ikke alle de der conduits, så vi har ikke drawers, så vi kan bare putte det hele i en stor samlet ting her. Men så tænker jeg, at vi kan sætte en eller to af de her saplings op for hver af dem, vi laver. Og så skal vi ikke hele tiden plante og høste og plante og høste. Så når den her den er færdig, så det den laver, det bliver bare puttet ned i kisten her. Så jeg vil lige prøve at sætte nogle af de saplings op, vi allerede har fundet, og så lave nogle flere af de her hopping bonsais. Og så prøve at se, om vi ikke kan få sat det her i gang, så det bare står og... bare står og gør det her af sig selv, så jeg ikke skal gøre det hele tiden. Så det vil jeg arbejde lidt på, og så kommer jeg tilbage. Så har jeg fået lavet noget mere herop. Jeg har puttet dem her i. Jeg satte de her rum på alle sammen. Og så, fordi jeg kan ikke genkende det her træ for at være et dødt træ, så har jeg sat et skilt på, sådan så hvis jeg skal bruge et eller andet, så kan jeg gå op og sige, at jeg skal bruge et eller andet bonehaløjse. Og så er det heroppe i, og jeg får flere saplings også. Det er rigtig fedt. Så vi har helt op til tin og coal og sand. Og den sidste, vi lavede i sidste gang, det var jern. Og det er den, jeg bruger til at få alt det jern, jeg skal bruge til alle de her hoppers her. Det er rigtig fedt. Så det vil jeg nu have alle dem her overklar i den her side. Og så er der, hvor mange er der egentlig her? 3, 6, 9, 12, 15, så er der 30 i alt. Og hvis vi går herind og søger på sapling, så er der 12 herhen af. Så det er 12, 24, 36, 42, cirka 50. Men det er ikke alle sammen, vi skal bruge. Der er nogle af dem, der er fra Twilight Forest, og så er der selvfølgelig de almindelige Minecraft saplings. Men alle dem, der genererer de her ressourcer, vi skal bruge, de skal selvfølgelig have deres egen plads. Så vi laver lidt ekstra plads. Og den næste, den siger, vi skal lave nu, det er en lapis sapling. Og for at lave lapis sapling, så skal vi bruge en flaske med vand. Sådan. Og så lad os prøve at se her. Den siger, vi skulle lapis. Vi skal have bone og clay. Okay, så bone der. Og clay. Sådan. Clay. Og så en dark oak sapling. Der skulle vi putte en coal sapling i vand, tror jeg nok. Vi skal lige have noget vand her. Sådan. Og så prøve at putte den her i. Yep, så fik vi en dark oak sapling. Og så kan vi lave den her. Lapis. Og så kan vi sætte den... min mus, den er lidt underlig i dag. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Så kan vi sætte den her op i. Boop. Sådan. Og så sætte et skilt på. Og skrive lapis. Aha. Og lad os se, den næste vi så skulle lave. Det er redstone. Og det her lead amber. Og redstone. Redstone. Hvad skal vi bruge til den? Iron og petrified. Og rose red. Og en coal sapling. Så nu hvor vi har græs hernede, så kan vi begynde at få blomster, fordi der er mange flere opskrifter, der begynder at skal bruge blomster. Så jeg kan tage noget bone meal, og så kan vi boop. Og så fik vi kun græs og en gul blomst. Hov. Hvad var det for nogle seeds? Jeg fik melon seeds, carrot seeds. Okay. Og en gul blomst selvfølgelig. Så der fik vi, hvad var det der? Pumpkin seeds og en rød blomst. Gul blomst mere. Kan vide, om vi kan få... jeg ved ikke, hvordan jeg får fat i sugarcane, faktisk. Var det noget nyt? Lettuce. Salat. Ad. Ej, jeg kan godt lide salat. En god salat kan redde mange måltider. Okay, men nu kan vi i hvert fald få... nu har vi nok til at lave en redstone sapling, tror jeg. Fordi det var der, vi skulle bruge rød farve. Og så skal vi lave en lead sapling...
Pour molten lead over a dark oak sapling. Okay, så vi skulle lave lead amber. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved lapis. Nå, det er så... Okay, det er så nok derfor, vi lavede den anden. Og så resin, petrified iron, sand... Jeps. Jeg tror, jeg laver de her saplings her. Og så bone meal og lidt med potato. Så kan vi få noget bedre mad. Jeg er så træt af at spise de her acorns her. Så det kan også være, at jeg skal lave en platform til en farm på et tidspunkt. Det var spændende. Nå, jeg laver lige... Jeg laver lige den der, og den der, og så hvad er det herovre? Det var lead. Hvad er det her? Blue sapling uses when cauldron filled with milk, while holding a lapis sapling. Milk. Så skal vi til at have dyr til at spawne. Okay, men jeg håber faktisk, at det ikke sker endnu, men hvis jeg bliver heroppe et stykke tid, så det der nede, det spawn chunks, så burde der forhåbentlig begynde at spawne nogle passive dyr dernede. Heste, køer, får, grise, høns og sådan noget. Så, men jeg arbejder lidt videre. Ses lige lidt. Nu er jeg kommet lidt videre. Jeg har fået lavet noget gold amber her. Det er ikke så svært at lave. Vi skal bare bruge noget yellow fra blomsterne her. Og så nogle af de resins, vi havde i forvejen. Så nu har jeg guld herinde. Og nu mener jeg, hvis jeg lige klikker på den, så den kommer nederst. Nu mener jeg, at jeg endelig kan lave en diecast. Så hvis jeg smider en mursten der, og så hælder guld over den, så burde den murstenen forsvinde. Og så har vi en, nu har vi en, hvad hedder den her, en ingot cast. Så nu kan jeg simpelthen, hvis ikke jeg har nok til en fuld blok, for eksempel det her jern, så kan jeg få det ud en ingot ad gangen på den her måde. Så det er rigtig fedt, at vi endelig har fået lavet det. Okay, godt nok. Så det næste, vi skal lave her, det er lidt et problem. Vi skal lave silver. Og for at lave silver hernede, så skal vi bruge light grey dye hernede, eller iron berries, men light grey dye, og det laver vi, som I nok ved, med, der kan vi se her, light grey dye, det kan vi lave med, hvorfor kan jeg ikke finde ud af at finde det der her, vi kan få det fra en white tulip, eller en oxide daisy, eller ved hjælp af pulverized coal. Det vidste jeg ikke, jeg kunne bruge. Hvordan laver jeg pulverized coal? Pulverized coal? Der kan jeg bruge en grindstone. Nej. Jo, er der ikke en manual grindstone? Grindstone? Det er for Astral Sorcery. Kan jeg ikke lave en ting, hvor jeg selv kan gøre det? En squeezer? Er den svær at lave? Acacia planks, block of iron. Jeg tror, det er sådan en, man skal hoppe på. Fordi ellers så skulle jeg til at få vand til at løbe ud over siden, og så lave en platform, hvor jeg kan fange squids på. Men hvis vi nu kan lave en maskine, se en squeezer. Det var den der. Den der. Så jeg skal have pinde og træ og jern. Okay, det kan vi godt klare. Så har jeg egentlig nogle pinde. Det har jeg ikke. Jeg kan lave nogen, hvis jeg havde noget træ. Sådan. Hvis du tager to logs oven på hinanden, så får du 16 pinde på den her måde. Så det er meget smart. Og så skulle vi have en klump af det her. Sådan. Og så kunne vi lave en squeezer. Hvad mangler vi dernede? Planks. Vi mangler planks. Tænker jeg, at jeg kan have nogle planks. Sådan. Okay. Og så lave den her en squeezer. Okay, og så havde jeg noget... kom ud igen. Kom til at putte den ned i den der. Vi stiller den lige der for nu. Havde jeg ikke noget kul? Jeg har én kul. Kan jeg så putte den ind i, og så hoppe på den sikkert? Ja. Der kan vi squeeze det. Give it the squeeze. Jeg tror, jeg skal stå i midten. Jeg står stadigvæk ikke i midten. Sådan. Får vi så et eller andet, når den er helt i bunden? Polarized coal. Okay, kan jeg så bruge det til at lave light grey? Her. Og her. Og så skal vi gøre det en gang til. Får vi light grey? Fantastisk. Og så kan vi lave, amber silver. Sådan. Nu mangler vi tin og lead. Har jeg egentlig noget tin? Jeg havde noget der. Er der mere der? Okay.
Og så lad det her op. Hvor er du henne? Lad. Her. 7 har vi. Det er ikke så meget endnu. Sådan. Det er fedt at have det her. Prøv bare lige løbe op og hente det, jeg skal bruge. Håb det er noget at vokse. Okay, og så kan vi så lave det her nu. Vi kan lave 2 silverblokke, og så kan vi smide dem her ind i. Det skal vi nok ikke gøre endnu, fordi så blander det sig med det guld, og så får vi electrum. Har vi egentlig electrum? Ja, vi har electrum med. Ja. Electrum, det er en blanding af guld og sølv. Så vi skal ikke have det endnu. Vi skal hælde det der guld ud først. Det vil jeg lige gøre. Og så smelte det her sølv. Okay, vi skal bruge en lapis sapling. Jeg har kun fået 2. Okay. Jeg har lige været AFK her. Jeg har lavet den stå. Jeg stillede mig helt op i den anden der. Og håb om, at der vil komme nogle passive dyr her. Der er ikke kommet det eneste. Så det er lidt uheldigt. Men lapis sapling og silver. Eller hvad? Læste det forkert? Molten silver over mineral sapling. Nå, jeg skal først lave den om, det er rigtigt. Først putte den i vand. Plup, så får vi en mineral sapling. Hvad det så end er. Og så sølv hen over den. Og så burde vi få en silver sapling. Måske. Har vi så noget... Ja, vi har 2 silver tilbage derinde. Okay, fedt. Så skal vi have den der tilbage igen, så vi kan få det sidste silver ud. Fordi vi skal nemlig lave en guld sapling også, og der skal vi have... En oak sapling, som jeg har her i lommen. Okay, så ud med det der. Og så skal vi have en guld derind. Så skal vi have sølv ud først, fordi som sagt, så kombinerer det. Det har vi ikke lyst til. Silver sapling. Spændende. Boop. Og så begynder den at vokse. Dejligt. Silver. Hvad var det dernede? Det var lat. Hvordan går det med den? Ej, det står bare og kører stadig. Det er så fedt. Jamen her er den første, jeg satte op. Prøv at se, der er masser af resin og masser af træ. Okay, det er en god ting, det her. Ud med den der, og så skal vi have guld. Og så skal vi have en e-sapling og hælde guld over. Og så skal vi få en golden sapling. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal få... Hvordan lader jeg skulle hælde en mælk over et eller andet diamond sapling? Hvad var det, jeg skulle bruge mælk til et eller andet? Det kan jeg ikke huske. Jo, her. Acquire blue. Right click on cauldron filled with milk. Det ved jeg ikke, hvordan jeg skal gøre. Guld sapling. Wow. Money grows on trees. It really does. Boop. Og så... Gold. Og så begynder den bare at stå og lave guld. Som den her, den står og laver sølv. Fedt. Og så skal vi lave en diamond sapling. Sapling diamond. Og der skal vi have guld og sølv og lapis og redstone sapling. Redstone. Har vi en sapling? Det har vi. Fedt. Lapis. Hvad var det, vi skulle bruge? Lapis, det har jeg i lommen. Okay, så skal vi have guld og sølv. 2 af hver, ikke? Nej, 1 sølv og 2 guld. 1 sølv og 2 guld. Jeg må lige vente på den anden. Og den var der. Dejligt. Så skal vi lave en diamantsapling. Ej, hvor spændende. Lapis resin. Nå, det var ikke lapis, det var lapis resin. Lad os lige lægge den der fra mig. Jeg kan tage rundt med den i lommen. Lapis resin. En af dem her. Sådan. Jeg tror, jeg skal have nogle crafting tables herop, i stedet for at jeg skal løbe herned hele tiden. Diamond saplings. The tree is forever. Og så skal vi obtain a diamond. Okay. Har jeg ikke flere af de der? Jeg har en bonsai. Jeg mangler i hvert fald en mere. Det vil sige, at vi skal lave en, og så skal vi plante det her diamanttræ. Tænk et diamanttræ, det er spændende. Hvor er mine kasser? Hvor er mine kasser?
Okay. Sådan. Og så sådan en der. Og den der. Og den der. Sådan. Og så har vi dirt på os. Og en diamantsapling. Skal vi have den her side til ud til? Okay. Hov, nej. Dumme mus, gør som jeg vil. Sådan. Og diamantsapling. Og skillet skal være på den her side. Diamond. Ox. Gør mig rig. Og hvordan får man så en diamond? Hvad skal man bruge? Vi skal bruge... Okay, de der acorns. Det er også den måde, jeg fik lapis på. Her. De der acorns, der laver du sådan en 3x3, ligesom du crafter en blok jern. Okay. Hvordan må vi få fat i en ko? Det har jeg ingen anelse om. Men vi er snart færdige med den her side. På nær det der. Planting in the world. Bonsai pot with slimy dirt. Craft green slimy dirt. Green slimy dirt. Mud. Dirt. Det skal også i mælk. Og det er en kaktus. Jeg har heller ikke nogen kaktus. Det kan være, vi skal... Måske vi skal over til næste side. Age of Enhancement. Der skal vi lave Glitched Infused Armor. Så skal vi i gang med Tinker's Tools. Og opgradere nogle ting. Og vi har lavet det der. Hvad er det der? Alloy Tank. Okay. Og så skal vi i gang med at lave nogle Tinker's Tools og sådan noget. Okay, men der, jeg tror ikke, der er noget om farming. Hvordan får vi fat i dyr? Egg hunt. Feed in all chicken, a bag of chicken feed, and collected spawn egg. Hvad har vi her? Power. Skal vi til at lave nogle power ting? Storage. Hvad er det, den gerne vil have, vi skal lave? Storage chest. Hvad er det her nede? Det ligner, hvad hedder det der? Refined storage, tror jeg det er. Eller så er det ME. Eller AE. Så har vi exploration. Der er nogle forskellige dimensioner, vi kan tage til. Der er twilight. Og der var også en... craft of views, craft airship, hold op. Hunting dimension. Og så er der sådan en lille maskine, hvor du kan rejse ind i... Flytter ind i maskinen, tror jeg nok. Nether. Ja. Okay, og den sidste, det er en, jeg ikke har tænkt mig at gøre. Det er, hvor du skal lave... Craft en million af et eller andet, eller sådan noget. Dem gider jeg ikke. Men lad os prøve at se, om jeg får fat i en diamant. Ej, der skal vi have 9 af dem der. Nej, det var guld. Det var ikke diamant. Se, vi har kun fået 1. Okay, jeg rydder lige op i mine tasker. Nu har vi 18. 18 acorns. Det må være nok til at kunne lave 2, tror jeg. Sådan. Så er vi færdige med alt det her henne. På nær den der, hvor vi skal bruge mælk. Og det ved jeg ikke, hvordan jeg får. Hvis I ved, hvordan man får mælk, så må I gerne sige det til mig. Donut egg, vi skal bruge. Jeg kan ikke engang lave dem her. Jeg tror, jeg kunne lave dem her. Jeg ved ikke, hvordan man laver dem. Donuts. Sugar. Skal have cooked dough. Som er fra dough. Og som er wheat og vand. Okay, men de der andre donuts, der de må komme senere. De der to. Og det her, der skal lave en mudbucket, det er ikke så svært. Men jeg skal putte den på en gris, som spawner i verden. Jeg har ikke set nogen dyr endnu. Så hvis der er nogen, der ved, hvordan jeg får dyrene til at spawne. Jeg er en Forest Hills. De burde spawne her. Hvis nu var Ocean, så ville jeg forstå det. Men ikke i Forest Hills. Okay. Men jeg tror, det er for i dag. Så må vi prøve at se, hvad vi kan finde på næste gang. Hvis jeg har nogle forslag, så må jeg lige sige til. Men det var i hvert fald den første age her. Hvad hedder den? Advancements. Sky Factory 4. Og så er der Age of Enhancement. Så må jeg kigge på nogle af de her næste gang. Ja. Og så, hvis jeg peger på den der, så kan vi se. 46,51 har vi klaret herinde. Godt nok. Men hvis I ved, hvordan jeg får dyr, så må jeg godt lige give besked. Og hvis I har nogle idéer, så
skriv dem gerne lige ned i kommentarfeltet. Det ville være fedt. Eller ja, kommentar. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv og have en god weekend. Hej hej.